væk. Vi ved godt, du er rigtig bange lige nu. Det er jo en forfærdelig situation, du står i. Så vi har taget en lille bamse med til dig. Så kan du sidde og holde om den, ikke? Hvis du bliver utryg. Vi gør der jo ikke noget. Vi er jo kun for at hjælpe dig. Så hvis du vil have noget, drik for eksempel, så skal du bare sige til, okay? Vi ved godt, du ikke er klar over, hvorfor du er her. Det bliver svært at forklare det over for dig. Måske har du lyst til at fortælle lidt om din familie? Nej, ja, det er i orden. Grunden til, at du er her, er jo fordi, at du har brug for hjælp. Vi har før haft en samtale med din mor, men hun har ikke ændret sig. Derfor er vi blevet tvunget til at fjerne dig fra hende. Vi ved godt, det er en barsk besked, men vi har intet valg. Vi ved dig kun det bedste. Hun har brugt pengene på sig selv, og derfor har du ikke fået mad. Men når har du egentlig sidst fået et ordentligt måltid? Har du været meget alene hjemme her på det sidste? Har du ikke været i skole, som du skulle og sådan noget? Og har du ikke savnet din mor tit og ofte indimellem? Måske har du været lidt for meget alene hjemme, og du har ikke fået den opmærksomhed, som du har savnet hos din mor. Rolig, Bamse, mor kommer hjem snart. Kan du mærke forskel på dig og dine kammerater i skolen? Du har måske ikke fået lov til at lege med de andre efter skole. I stedet for er du blevet sendt hjem og sendt ud i gården. Vi har også fået mange henvendelser fra folk, både fra din skole, men også fra andre mennesker, som har set dig sammen med din mor. Hun bliver tit set beruset, altså fuld, og hun er næsten aldrig ædru. Altså, at hun altid er påvirket af alkohol eller andre slags stoffer. Det kan godt være, at du ikke er klar over det, men det er altså ikke sundt at være fuld hele tiden. Og det er i hvert fald ikke i orden over for dig. Det er derfor, vi har valgt at gøre, som vi har gjort. Og nu vil vi lade dig sidde lidt og tænke over det. Du kan eventuelt tage noget at drikke. Vi vil i hvert fald lige gå ud for at tage en kop kaffe.
Farvel, mor.